eExplorer er et samlet digitalt læremiddel, der dækker natur- og teknikundervisningen fra 1. til 6. klasse. De øvrige eExplorer-materialer for de andre årgange er opbygget på samme måde. eExplorer 4 giver derfor et overordnet indtryk af selve systemet. Som eksempel for systemet har vi valgt at se på eExplorer for 4. klasse. Med eExplorer 4 kan der arbejdes med 6 forskellige emner. Vandhullet, affald og energi, med skib fra hele verden, universet, drikkevand og spildevand, din krop er dit liv. Som eksemplarisk emne har vi valgt at se på vandhullet. På siden får vi en oversigt over forskellige delemner under vandhullet. Undersøg et vandhul, vandhullets dyr, vandhullets vand, vand fra jorden. Viden om er forklaring på svære ord, som eleverne møder undervejs. Til højre på siden ses ikonerne, hvor eleverne har adgang til forskellige elevredskaber og til at få teksten læst op. At fange smådyr og tage dem med hjem for at se nærmere på dem er spændende. Næste delemne er vandhullets dyr, hvor vi starter med et billede. Ved at føre musen hen over tegnene, kommer navnet på dyret frem. Under billedet er der en læsetekst, hvor centrale begreber er understreget. Ved at føre musen hen over ordene, forklares begrebet. Sammen med læseteksten insekter er begreberne fuldstændig forvandling og ufuldstændig forvandling forklaret gennem 2 små filmklip. Nederst på siden har eleverne adgang til en opgave om fødekæder og om insekters udvikling. På siden skal eleven løse den stillede opgave ved at skrive svaret ind her. Derefter gemmer eleven opgaven. På min side kan eleven gå ind og se, hvilke opgaver vedkommende har løst. Der er mulighed for læreren at tilføje en kommentar til den løste opgave. Fra hovedemnet vandhullets forside er der adgang til et leksikalt afsnit viden om, hvor de centrale begreber bliver forklaret. Her er nogle ekstra opgaver. Her er billeder, som eleverne kan bruge til deres rapporter. De fleste af videoklippene er uden lyd, men er illustrative. Under evaluering kan eleverne vælge mellem forskellige opgaver, som de vil uddybe. Opgaven kan løses online eller udskrives som kopiark. Videre kan eleven evaluere sig selv under hvert delemne ved at gå ind på prøv selv. Øverst til højre under hjælp findes brugervejledning, informationer til læreren og nogle didaktiske artikler.